det er Ditte, og jeg står hernede i Røde Kro sammen med Oscar, kongen Oscar. Og en af Oscars problemer er, at han er headshaker. Og så er det, at selvfølgelig, at ejeren går til dyrlægerne, som vi jo skal gøre, for at undersøge, hvad er det, der forklarer det her. Og de beskriver noget med helvedesild, de beskriver måske, at der er noget i lænden. Men det min erfaring er, når jeg arbejder med kraniosakralterapi og headshaking, er, at det oftest har noget med nerven at gøre. Og det vi ikke kan gøre noget ved i dag, det er nerver. Eller det er det, man siger i lægens verden, at det kan man ikke. Nu er jeg jo mor til en dreng, der hedder Philip, som jo havde synsnervesvind, og han var født blind, men han kan se i dag. Så man skal i hvert fald ikke fortælle mig, at man ikke kan arbejde med nerver. Og nu så vi det ikke lige, men jeg har lige løsnet Oscar i forhold til hans nervesystem. Når jeg arbejder med kraniosakralterapi, så går jeg ind og arbejder med cerebrospinalvæsken, der flyder ned herfra, hele vejen ned langs rygsøjlen, ned til lænden på hesten. For mig er det fuldstændig logisk, at top og bund hænger sammen. Det er det første. Det næste, der sker, når vi arbejder med nerverne, det er, hvis du forestiller dig en bil, undskyld, det må jeg gerne kalde dig, så kan man for eksempel have et defekt kabel, lad os bare sige bremsekablet. Så selvom vi har bremsevæske på, og kablet er defekt, så ser man så, at bremserne virker ikke. Så kan man vælge at sige, at jeg ordner det grovmotoriske, jeg skifter simpelthen bremserne ud. Nå, men det virkede ikke. Så kan man tjekke, har vi bremsevæske på? Ja, det har vi. Det virker heller ikke. Man kan ikke fikse bremserne, hvis det er, at det er kablet, der er defekt. Og det er det samme, jeg ser med nervesystemet og nervebanerne, at hvis de er klemte eller beskadiget, så bliver man nødt til at gå ind og fikse det. Og det kan man godt, men det tager tid. Det tager rigtig lang tid, og jeg tror, at vi kan redde rigtig mange heste på den konto, hvis vi vil give dem noget mere tid. Så jeg starter altid med at løsne op i toppen, op med nakken og hele kraniet, fordi jeg kan ikke løsne lænden, hvis ikke at jeg har løsnet nakkestykket. Ham her, han har både låst op ved nakken og har en nerveklemme op ved første og anden nakkehvirvel, plus at han er låst nede ved korsledet. Han er omvendt S-formet, så man kan sige, at han egentlig oprindeligt er højrehåndet, så han flytter hele vægten over i venstre skulder, ned mod det diagonale ben. Det bliver så højre bagben. Det kan ejeren også genkende. Med hensyn til nerverne, så er det sådan, at når en nerve går i klemme eller går i stykker, så kan man så binde nerveenderne sammen. Det er det, vi kan gøre i dag. Og det tager 1000 år af en madpakke, fordi at ens celler, om det er menneske eller en hest, skal finde vej det rigtige sted hen for at genoprette den nervetråd, der er gået i stykker. Og hvis man har alle mulige andre inflammationer eller skader, så vil ens celler altid finde derhen til, hvor den vil reparere noget først. Og derfor så kan det tage lang tid, fordi at cellerne aldrig når hen til det beskadigede sted. Så derfor så typisk vil man se, at når man har med nerveskader at gøre, kan man genoprette 77% men sjældent 100. Når jeg så arbejder med kraniosakralterapi, så går jeg ind og sørger for at afspænde alle punkter på en hest, sådan så at de gode celler finder det rigtige sted hen. Så på den måde synes jeg, det er vigtigt, at man tager både det fine, som er nerverne og de fineste blodårer på hesten. Lige så vigtigt er det også at tage sig af muskelgrupperne og bløddelene og knoglerne. Tak.